Nu skal jeg lige i bad, og så skal jeg mødes med Per 5:45 nede i receptionen. En dagligdagsjob, eller? Ja, altså, der er mange job over. Ja. Både reklamer og... Ja. Jeg ved ikke, om det er Anita. Jeg tror nok, at Anita, hun er herinde nu. Ja. Det er hende, hende skal der blive gode venner med. Ja, den er bare lige ude, ikke? På GPS'en. Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen, Michael. Det er ikke til at finde ud af, hvor fanden er vi henne, mand? Det her, det er den adresse, vi har givet. Yep. Hej gutter, klokken den er 4. Jeg har været op siden klokken 5. Og jeg sidder lige nu. Det er vores sidste optagelsesdag, hvor vi skal spille gidsler. Det er sgu pausetid, og jeg sidder lige her sammen med den seje Nomi. Den super seje Nomi. Har du sådan en drømmerolle eller sådan noget? Jeg kunne godt tænke mig at lave noget stunt til. Jeg kunne rigtig godt lide. Altså, nu ved du jo, jeg er ret sådan kronisk skuespiller. Jeg kunne godt tænke mig at lave meget komik. Ja. Men en specifik drømmerolle. Ja. I don't know, man. Gangster? Nej, jeg ved ikke. Jeg kunne godt tænke mig at være ond. Jeg kunne godt tænke mig at spille noget rigtig ondt. Ja. Sådan noget, der ligger meget ved din natur. Ja, lige præcis, ja. Hvis det var. Og lige nu, der vi sidder lige og holder pause. Det bliver meget spændende. Vi er optaget i studiet, fordi vi skal være i. Meget spændende. Lever vi eller dør vi?